i dag, at landet stopper den militære fremmarch i Georgien. Samtidig forhandlede EU og Rusland sig frem til et forslag om en våbenhvile, som skal etableres på denne her måde. Alle militære aktioner skal stoppes. Der skal være fri adgang til humanitær hjælp. Georgiske tropper skal forlade Sydossetien og returnere til deres oprindelige stillinger i Georgien. De russiske tropper skal også flytte sig tilbage til der, hvor de befandt sig før konflikten. Og så skal der være internationale fredsforhandlinger om den fremtidige status for Sydossetien og Abkhasien. Men selvom der altså nu er udsigt til fred, er problemerne i det konfliktfyldte område langt fra løst. Frankrigs præsident Sarkozy, der på EU's vegne forhandlede våbenhvileaftalen på plads med Ruslands præsident Medvedev, er klar over, at aftalen kun er en begyndelse. Nous sommes dans la situation d'urgence. Et notre objectif n'était pas de régler tous les problèmes. Det internationale samfund har lagt pres på Rusland, men Rusland stoppede først fremmarchen i Georgien, da det populært sagt havde givet Georgien en lærestreg. Агрессор наказан и понес очень значительные потери. Его вооруженные силы дезорганизованы. Håbet om en varig våbenhvile betyder, at de mange flygtninge kan begynde at vende tilbage, ofte til ruiner. Her i Gori udtrykker en af de få, der ikke nåede at flygte, dette håb. И всему народу, грузинскому, украинскому, русскому, всем. Дай Бог нам здоровья. Дай Бог нам здоровья. Скажи, чтоб не было войны, да. Война никому не потрібна. Imens beskylder parterne løbende hinanden for at bryde våbenhvilen. Og på dagens store og følelsesladede demonstration mod Rusland i Georgiens hovedstad, udtrykte Georgiens præsident sig sådan om den store nabo. Rusland taler i samme sprog om Georgien, så der kan godt være et stykke vej, før parterne bliver enige om betingelserne for våbenhvilen. Frankrigs præsident er her til aften ankommet til Georgien, og han skal nu i gang med at drøfte det russiske udspil med Georgiens regering. Før udsendelsen talte jeg med Georgiens ambassadør her i Danmark. Han hedder Disse. Jeg spurgte ham, hvad Georgien egentlig har fået ud af at kæmpe i 4 dage. Actually, we saw the real face of Russia and the real aim, why they did it. So as from different interviews and from different part what we saw, we could see that, of course, Russia probably wanted to defend the small republic or small ethnicity, but actually they wanted just to dismiss the government of Georgia and to invest the territory and to make some marionette government probably. So, again, what did you get out of it? Was it worth all the fighting, all the suffering? No, we're fighting, we're suffering, we have damages, we have moral damages and we have the human damages, but we got very strong support of all our friends who also saw what is the real face of Russia. And this is very positive for us because we've been very supportive by them, because everybody understood that this is the very large-scale military attack on Georgia, on sovereign country, who tried to defend their citizens and their people. But what's the point for Georgia of finding out that Russia is a strong military force? This is not the point that we want just to underline it. We always underline this. Unfortunately, 15 years of this conflict gives us nothing from the side of Russia as a mediator. They actually did not create, let's say, the resolution of the conflict. They never even tried to resolve this conflict. They've been more escalating it. And now we can see, and we saw that this escalation might have very severe damages and very severe costs for the whole nation. And really, it was a very big threat. Thanks God that it will be over now. Do you think Georgia has been strengthened or weakened after these 4 days as a nation? I think that Georgia has been strengthened more. And the morality, the society, people, and all the community around us who support us and who knows our aspiration to European values, to those values which is, you know, modern and normal for the 21st century, but not for the centuries behind. Ja, sådan sagde altså Georgiens ambassadør her til aften. Uffe Dresen, der er analytikere, der antyder, at Rusland helt bevidst har igangsat denne her konflikt og orkestreret den nærmest fra start til slut. Hvordan kan det være?
Ja, og det er altså noget, som også folk i Bush-administrationen åbenbart tror på, ganske vist helt anonymt, siger de, at der kunne være noget, der tyder på, at det er russerne, som har fået deres allierede op i Sydossetien, fået dem til at starte nogle angreb, nogle morterangreb, nogle skyderier, nogle granatangreb, som Georgien så valgte at svare igen på. Og på den måde skulle det altså være en slags fælde, som man har lokket Georgien i, og Georgiens præsident i, kunne man sige. Og den hoppede han jo så i med begge ben. Men hvad får Rusland ud af det? Jamen altså, Rusland har jo fået demonstreret, at landet er den stormagt, som man var i gamle dage, at man ikke skal komme dem på tværs, at de lande, der omgiver Rusland, stadigvæk er sådan en interessesfære, hvor det altså er russerne, der har det største ord, skulle have sagt. Russerne har jo også været meget forhippet på, blandt andet i den her fredsaftale, der nu er indgået med EU, altså meget forhippet på, at befolkningerne i de to udbryderprovinser, Sydossetien og Abkhasien, frit skal kunne vælge, hvem de helst vil høre til, altså om de helst vil høre til Georgien eller Rusland. Det kan jo egentlig godt undre, når man tænker på, at Rusland ikke så gerne vil give Tjetjenien fra sig, for eksempel. Ja, det lyder lidt mærkeligt. Altså, man har jo brugt Kosovo-argumentet mod Vesten. Det er derfor, man har hørt russerne tale så meget om, at der er blevet begået et folkemord. Det var det samme, man talte om i Kosovo. Det er jo begrundelsen for at gå ind for Vesten, altså for NATO, for at føre krig i Kosovo. Og nu forsøger russerne altså at bruge det mod Vesten og sige, jamen prøv at se, der var et folkemord under oplagssejling. Der var faktisk et folkemord. Vi var nødt til at gå ind for at beskytte befolkningen. Og på samme måde har man også antydet, at Georgien ikke længere er egnet til at styre, til at regere over de her områder. Og det er det samme, man har sagt med hensyn til Kosovo, at serberne har ligesom mistet retten til at styre Kosovo. Men det argument kan jo også bruges mange steder i Rusland, så man kan godt risikere, at man har åbnet en port til en hel masse interne konflikter, som der er masser af. Det er ikke kun Tjetjenien, der er også andre områder, som godt kunne tænke sig lidt mere selvstændighed fra Moskva. Sådan sagde nyhedernes Uffe Dresen direkte fra Tbilisi.